alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en lille sjov leg, men først vil jeg lige sige, hvis ikke I har gjort det, så kan I lige nå at subscribe. Men den her leg, den går ud på, at hvis der bliver dømt offside, lige meget hvilket hold det er imod, så er der mål til Vejle. Og hvis Vejle scorer på straffe, er der 2 mål til Vejle. Og hvis en af holdene får en kort, er der 1 mål til Vejle. Hvis PSG rammer overlæggeren, er der 1 mål til Vejle. Skal vi ikke bare starte kampen? Det synes jeg i hvert fald. Nu starter vi kampen. Kampen blevet ført i gang, og Vejle starter med bolden. Så mister de bolden, så går det altså stærkt for PSG. PSG, de har kontra, PSG, og de scorer PSG til 1-0. PSG scorer til 1-0 allerede efter 9 minutter. Ousmane Dembélé. Ja, jeg tror det er game over for Vejle allerede. Men reglerne er der jo, så det kan ændre sig. Så bliver han allerede fløjtet i gang, og PSG starter bolden, og de bruger deres taktik, som de gør i virkeligheden. Godt i forhold til, at PSG går før 1-0. Det er altså ret godt klaret af Vejle. Men kan PSG lige få en chance her? Var der ikke offside der? Det synes jeg ellers det lignede. Det er godt spillet af Vejle Boldklub. Tæt på at score her. Det er kvartskalier. Det er altså ikke så sjovt, når han har bolden. Det er det nemlig. Han dribler her, men det er dårligt i spillet. Og så er Christian Gammelgaard helt alene. Jeg har Kimi, han ligger herude og duer. Vitinha. Det er godt taget, Vekic. Det er virkelig godt taget. Hvad giver skud? Der rammer overlæggeren. 1-1. De skruer, nej, de klarer sig altså ret godt her. Så er der mulighed til PSG. Det er godt forsvarsspil. Det kan altså være, vi skal ud i en... Nej, det skal vi ikke. Det er stadig bedst ud af 3. Men PSG, de er der, så bliver der ulignet lige om lidt. Vekic, han står bare lige midt i målet, så skyder han bare lige midt på mig. Det er godt nok man spiller egentlig. Og den ender 2-1 til PSG. Så er det en ny kamp. Vejle, de kan jo komme ud og vinde den her. Må man da håbe for dem. Han skulle lige have spillet Nuno Mendes deroppe. Men de scorer ikke. Vekic, han er der. Så har de hjørnespark. Det er de specialister til. Der han spiller den ind der. 1-0 til PSG efter 10 minutter og 20 sekunder. Det er godt for Vejle. Så de er ved at være væk. Er helt væk. Men mindre de lige kan få en offside eller score her nu. Nej, de vælger at spille den helt tilbage. Men Vestergaard har bolden indgår.
offside. Der er offside. Ja, der står 1-1 i alt. Ej, det er virkelig dårligt lavet, det der. Det er godt spillet af PSG. Det må PSG med chance igen. Oj, der er offside. Vejle udligner. Og her kan vi se, der er offside. Så er der 20 minutter. PSG, de får bolden der. Det er godt spillet. Ja. Så taber Vejle bolden igen. Det kan blive dyrt. Jeg tror også, det bliver dyrt. Ja, det gør det ikke. Det bliver ikke. Jo, det gør det. Mod Vejle Boldklub. Og Vejle, de har startet bolden igen. Til PSG. De mangler nogle offside, eller de rammer overlæggerne, eller gul kort. Eller straffe. Men det var så også virkelig dårligt målmandsspil. Jeg ved ikke lige, hvad Vikic laver, der var den der. Og så tror jeg, det er game over for Vejle. Ej, nu. Vejle. Han ændrer PSG foran offside. Jeg var i tvivl om der var offside der, men og PSG, de får fat i bolden. Og her bliver der ikke udlignet. De holder. Og der bliver fløjt af. Og den bliver 5-2 til PSG. Højneslagsene for Vejle. Godt kæmpet for Vejle. Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber I synes det var sjovt. Og så hvis I gerne vil have, at jeg laver den en anden gang, så læg et like ned i under videoen. Og så husk at subscribe som altid. Så peace.